I denne video gennemgår vi processerne i ølbrygning. Vi ser her forsøgsoversigten over ølbrygningen, som vi kort vil gennemgå punkt for punkt. Det første vi gør, det er at afveje 1,1 kg pilsnermalt og 0,6 kg karamelmalt. Og de her to malter, de valses og hældes i en 7 liter vandkar, som har de 68 grader. Derefter så mæsker vi det her ved 65 grader i 60 minutter. Og her er det meget vigtigt, at temperaturen den holdes konstant, fordi at det er temperaturoptimum for beta-amylase, som vi ser herover. Den skal bruges til at klippe den her stivelse om til maltose. Og hvis man kommer over de 65 grader, så vil enzymet beta-amylase altså denatureres. Efter 60 minutter hæves temperaturen under omrøring til 77 grader, og det gør den fordi, at der ligger et temperaturoptimum for alfa-amylase, som klipper det her stivelse til dextriner. Når temperaturen den er nået de 77 grader, så er mæskningen slut. Herefter filtreres urten, som er væsken, fra masken, som er skallerne, ved at tappe af flere gange og hælde tilbage igen. Herefter tilsætter man 3 liter 70 grader varmt vand til den samlede blanding. Der tages nu 7 liter urt og bringes i kog, hvor der er tilsat en humlepose med bitterhumlen i. Efter 45 minutters kogning tilsættes aromahumlen, som er den samme humle, men har et andet navn, fordi den bliver tilsat på et andet tidspunkt. Og når den har kogt i kvarter, så er den samlede kogning færdig. Herefter gøres der klar til gæringen ved at tilsætte 6 gram gær til den afkølede urt. Den afvejede malt skal valses, så stivelsen er let tilgængelig. Og det ser vi på videoen her. Efter valsningen ser malten sådan ud. Det valsede malt tilsættes de 7 liter 68 grader varmt vand, hvor ved temperaturen falder til lige under 65 grader. Herefter mæskes i en time. Det vi gør, vi har bare den her, som vi står og rører sådan, i sådan nogle små bevægelser, så kommer bunden op. Og så skal vi bare, det er den max 65, og det er den nu, så vi slukker den bare. Nej, det er ikke. Ja, det? Ja. Men når den er det, så putter vi bare låg på og slukker den, så behøver vi ikke røre i den. Og så holder vi bare øje med, at den kommer op på, eller så falder temperaturen måske lidt, og så skal vi lige varme lidt igen, så det skal bare holde. Efter 60 minutters mæskning ved 65 grader, hæver vi temperaturen til 77, som er temperaturoptimum for alfa-amylase, og ved denne temperatur er mæskningen slut. Vi er så nået til filtreringen, hvor vi vil have filtreret væsken fra masken. Altså vi vil have fjernet alle de her skaller. Til at filtrere bruger vi 2 plastikspande. Den ene med en taphane, og den anden spand har en masse små huller og en si i bunden. Vi hælder så væsken med skallerne op oveni, og skallerne bliver så opfanget af sien her. Og vi bliver ved med at tappe urten, altså væsken fra, og hælde den oveni igen, sådan så vi får den rigtig godt filtreret. En lille remedie her. Ja, sådan lidt, du prøver. Vi pasteuriserer den spand, hvor den endelige gæring af vores øl skal foregå, ved at vi bruger en dampmaskine, der sprøjter 100 grader varm damp ind igennem og dræber alle uønskede mikroorganismer. Den filtrerede urt bringes ned i kog, og bitterhumlen tilsættes. Bitterhumlen giver øllen den lidt bitre smag, og efter ca. 45 minutters kogning tilsættes aromahumlen. Den giver øllen duft og en lidt sødere smag. Det er den samme humle, der anvendes, men på grund af, at de tilsættes på forskellige tidspunkter, giver de forskellige smag. Aromahumlen koges så i yderligere 15 minutter.
Under den her timeslange kogning vil vi gerne opnå et Brix-tal på 13. Brix-tal, det fortæller noget om sukkerkoncentrationen i vores urt. Vi vil gerne have et Brix-tal på 13, fordi det er den optimale for den alkoholprocent, vi gerne vil få ud af vores øl. Vi startede med selv at få et Brix-tal på 11, og det gjorde, at vi skulle koge noget af vores urt af, for at sukkerkoncentrationen kunne blive det rigtige. Vi tilsætter 6 gram gær til urten for at omdanne det sukker, vi har fået fra den nedbrudte stivelse, til den ønskede alkohol. Og det lader vi så stå i de her 7 dage, mens gæringen den, ligesom kan forløbe færdig indtil omstikningen den skal ske. Her på billedet der er der gået 7 dage efter gæringen, eller gæringen har varet 7 dage. Og det vi ser, det er, at vi har en masse døde gærceller på overfladen af vores øl. Det vil vi gerne have filtreret, så de ikke ligger så på bunden. Og på det her billede der ser vi, at vi måler densiteten af vores øl, og vi ser, at den er 1020. Og her ønsker vi en værdi på 1010. Så den lidt for høje værdi, vi har, det skyldes, at sukkerindholdet er for højt. Så derfor ønsker vi, at der gæringen varer noget længere, så vi kan få omdannet sukkeret til mere alkohol. Her på billedet, der ser vi, at vi frafiltrerer de døde gærceller til det rene øl, og her har vi så produktet. Herefter så sætter vi det til gæring igen, og det varer i en uge, og det er som sagt blandt andet for at få det sidste mængde sukker omdannet til alkohol. Du optager nu. Efter endt gæring, så tapper vi øllen på flaske, og her tilsætter vi sukker for ligesom at få en fortsat gæring. Og måden vi gør det på, det er, at vi tilsætter sukkeret, og så putter vi kapsel på, så vi får en dannelse af kulsyre under tryk, så det ikke kan få damp, så vores øl får den ønskede mængde kulsyre. Og det lader vi stå i 2 uger, så gæringen lige kan give den sidste mængde alkohol og kulsyre. Og det her det afslutter så vores ølbrygning, og vi står her med en færdig øl.